Det er min, ja. Ja, ja, jeg selv lavede den der Moonshine, og det var stadig bæredygtigt destilleret i Vestjylland. Ja. Vundet priser i Lyon og alt muligt. Ja, ja, bedste smag ved Concours International de Lyon. Du taler bedre engelsk end fransk, vil jeg sige. Ja, det kan jeg godt mærke. Boulevou, baguette, og den er sindssygt. Den, ja, det synes jeg også. Altså, det var der, det var benhård lockdown research, kan jeg sige. Jeg prøver. Det er da vigtigt. Mere på. Ja, så. Ja, så. Sådan der. Ja, tak. Er der mere? Ej, det er fantastisk. Åh, oh, der var en lille pyroman igennem. Vi skal starte med at brænde med spruten af, og så smager vi til bagefter med spruten igen. Ja, vi må jo kalde det en whisky, men... Nej, whisky. Det er moonshine. Jeg har skalotteløg. Jeg har hvidløg. Kom lige lidt smør. Altså, det her måltid går ikke ned. Cirka 2 pakker smør kommer vi til at bruge på det her måltid. Sådan det.